Après, comme ça. Merci. Skal vi gå ned i kælderen? Nej, det må vi ikke. Pedellen går bare helt amok. Og vi kan også blive bortvist. I tør godt, gør I? Nej, jeg er altså ikke helt tryg ved det her. Kom nu. Stoffer. Okay, ved I, hvor Jonas og Niklas og Anna og Sofia er henne? Jeg ved godt, hvor de er henne. Okay, hvor er de henne? Jeg ved ikke, om de stadig er der, men jeg kan godt gå ned og kigge. Okay, så skynd dig. Ja. Ja, det er helt sikkert derfor, vi er blevet låst inde. Det var sikkert pedellen. Jeg ringer til Josefine og fortæller det. Der er intet signal. Heller ikke her. Jeg har ikke min telefon på mig. Heller ikke her. Sofia. Jonas! Sofia! Jonas! Hvad skal vi gøre? Sofia! Shhh! Jeg tror, jeg har hørt noget. Jonas! Jeg hørte den selv kalde. Se, der er blod. Hvad er problemet her? Det er ham. Ej, Josefine, lad nu være med at fjolle. Lad nu være med at beskylde manden for noget, han ikke har gjort. Jeg har overhovedet ikke gjort noget som helst, du. Og hvad laver du nede her nede i kælderen? Oh, shit. Se, der er kniven. Hvad, Stine, hvad sker der?
Okay. Ved I, hvor Jonas og Niklas og Anna og Sofia er henne? Nu er der gået Jonas og Niklas og Sofia og... Stine, du må hjælpe. De er låst ned i kælderen. Og de tror, at det er pedellerne, der har låst dem inde. Og det tror jeg også. Hvad siger du? De er låst ned i kælderen. Du må hjælpe dem. Okay, jeg kommer med. I andre bliver her og arbejder videre. Tak. Vi lyder til igen til Sjælle. Ja, jeg ved godt, jeg sagde det forkert. Ja, og du skal også være meget mere i panikken. Prøv at sige det meget højere, som om du er helt bange.